Den første person, som kommer ind på midten her og trykker på buzzeren, har mulighed for at vinde en hel måneds gratis abonnement på Tilmore Play. Er I klar på det? Ja! Lad os gøre det. På hvilken streamingtjeneste kan man streame alle 3 sæsoner af Squid Game på? Du får lov. Netflix! Det er helt korrekt. Sådan. Hvor mange streamingtjenester kan man vælge imellem med et Tilmore Play abonnement? Nej. Det er ikke korrekt. Det er forkert. 4. Det er også forkert. Netflix, Viaplay, HBO, Sky Viaplay. Show, Sky TV2 Play. Time, Max. Hulu måske. Ja. Jeg siger 5. Det er også forkert. Vil du have lov Jeg til? siger 6, det er også forkert. Nej, så kan det kun være 7 jo. Jeg siger 9. Det er helt korrekt. Du kan streame 9 tjenester. Oh my god, det er mange. Hvilken dansk streamingtjeneste kan man streame programmer som blandt andet X-Factor og Vild med Dans? Ja tak. TV2 Play. Det er fuldstændig korrekt. Stillingen er altså nu 2-1. Hvilken dansk reality show bliver filmet i Mexico og har en vært, der hedder Rikke? Paradise. Det er fuldstændig korrekt. Du får lov til at hoppe videre på næste. Rikke, I love you. Hvor mange penge kan du potentielt spare ved at samle mobiltelefoni og streaming med et Tilmore Play abonnement? Øj, du var hurtigst derovre. 7,99. 7,99 er ikke rigtigt. 8,99. 2,99 hver måned. Vi er lidt imellem noget der. 482. 482 kroner, det er fuldstændig korrekt. Du ved det. Pow! Og vi har fundet en vinder. Kæmpe stort tillykke med det.